Den her kender de fleste nok. Kampprogrammet, som Lyngby Boldklub omdeler ved hver eneste hjemmekamp. Men hvad de færreste ved er, at kampprogrammet er landets mest miljørigtige brochure. I samarbejde med businesspartneren Boarding AS bliver kampprogrammet nemlig produceret efter verdens mest miljørigtige tryksagscertificering. Kort fortalt betyder det, at kampprogrammet er 100% nedbrydeligt i naturen, uden at efterlade hverken tungmetaller eller andre giftstoffer. Selve produktionen bliver foretaget af KLS, der er delvis ejet af Boarding. Boarding har en stærk CSR-profil og er derfor glade for, at Nordens mest miljørigtige trykkeri er en del af koncernen. KLS Grafisk Hus er et trykkeri. Vi blev stiftet i 1946 af Preben Larsen, som er min farfar. Og vi er et traditionelt trykkeri, som producerer magasiner og brochurer, kampprogrammer med mere. Og i 2007 satte vi rigtig meget på vores miljø- og klimaprofil, hvilket er grund til, at vi har en vindmølle i dag. Vi har alle sammen elbiler, vi kan køre rundt i, og vi har lagt et vidt klimavenligt tag på bygningen, og har hele tiden sat sig rigtig meget på at spare på vores strøm og varme og vand. For 2 år siden begyndte vi at kigge på tryksagen, et projekt, vi har kørt under Grøn Omstillingsfond, hvor vi udviklede en bionedbrydelig tryksag, som de første i Nordeuropa, så vi i dag kan producere en tryksag, der er 100% bionedbrydelig, fuldstændig fri af tungmetaller og skadelige kemikalier. Emballage og tryk er jo en miljøbelastning i alle virksomheder, og derfor er det selvfølgelig naturligt at tænke alternativt. Og der er vi jo stolte af at have en samarbejdspartner som Boarding, som også på det her område går forrest. Og for os var det naturligt at tage skridtet om at lave et bæredygtigt kampprogram.